Det tror jeg ikke, hun har forestillet sig, Kåre, og jeg ved også, at der var en vis nervøsitet ved hoffet over, om hendes beslutning vil blive godtaget og blive accepteret, netop fordi hun så altid har sagt, at hun vil sidde tiden ud. Man kan roligt sige, at befolkningen her i dag har bekræftet, at hun træffede den rette beslutning, og der er fuldstændig opbakning bag den. Og nu får vi meldinger om, at billederne fra statsrådet, hvor dronning Margrethe altså satte den underskrift, der har gjort hendes søn til konge, de er klar, og de er her. Her kommer øjeblikket, hvor kronprinsen bliver til kong Frederik i Danmark.